Hvad har du gang i her, Asger? Jeg er lige ved at rydde vores lager. Vi ved faktisk ikke, hvad vi skal bruge det til nu. Det er sådan lidt mærkeligt detalje. Altså, vi bruger det faktisk til Andreas' soveplads. Jeg tror, det er midlertidigt. Altså, Andreas, hvad er det, du... Hvorfor er det, du sover? Jamen, det er faktisk ikke noget som midlertidigt. Det er bare her, hvor jeg sover. Basically. Okay, altså sådan hele tiden. Altså, Det er permanent soveplads, ja. Altså, det er 1/3 soveværelse, kan man godt kalde det. Okay, men hvad så, hvis du skal have noget kaffe eller sådan noget? Jamen, så går jeg bare ud. Okay, og toilet selvfølgelig det hele. Nej, toilet det er også deroppe. Altså, okay, det forstår jeg ikke. Altså, hvorfor det? Det er bare super smart, så er det hele samlet hele stedet, du ved. Det lyder smart nok, men jeg forstår ikke, hvorfor ikke så også have kaffemaskinen deroppe? Nej, det er I don't shit where I eat, du ved, altså det er sådan lidt hygiejnemæssigt, ikke? Det er så lækkert. But you shit where you sleep, det forstår jeg ikke, altså.